Aktion Børnehjælp hjælper fattige og udsatte børn i Indien med at komme i skole, så de kan skabe deres egen fremtid. இப்போ நான் எதுக்கு ஸ்கூலில் வருதுன்னா எனக்கு இப்போ ஸ்கூலில் வந்தால் தான் என்னால் நிறைய படித்து நான் நினைக்கிற மாரி போலீஸ் டாக்டர் டீச்சர் இதெல்லாம் ஆகி எல்லாருக்கும் சுற்றுச்சூழலாம் பாதுகாக்க முடியும். Vi støtter en lang række skoler, der tilbyder gratis skolegang, så selv de fattigste børn kan få en uddannelse. Udover støtte til skoler og børnehjem, hjælper vi med landbrugsudvikling og genopbygning efter naturkatastrofer. କୁକୁଡ଼ା ଥିଲା ମୋର ଆଗରୁ ଲଷ୍ଟ ହୋଇଯିବାର ବନ ବୁଡ଼ିଗଲା ତ ଘରଟା ଫୁଲ ବୁଡ଼ିଥିଲା ଦେଇ ସେଠୁ ଆମର କିଛି ସାହାଯ୍ୟ ପାଇଲେ ଏତିକି ଏତିକି ଆମର ଯାହା ପଇସା ପାଇଛେ ଏତିକି ବିକିଛେ ଆଉ ଦିଟିଆ ସେନୁ ଖାଇଛେ ଛୁଆମାନେ ତ ଘର କରିକି ଆଉ ଏତିକି ରଖିଛେ ଆଉ ତମ ତରଫରୁ ସାହାଯ୍ୟ ପାଇଛେ ଭଲ ଲାଗୁଛି. Vi tilbyder også sykurser og donerer symaskiner til kvinder og enlige mødre, så de kan forsørge sig selv og deres familie. Klik ind på aktionb.dk. Her kan du læse mere om vores projekter og blandt andet tegne et faderskab. For kun 150 kroner om måneden kan du give skolegang, mad og husly til et barn på børnehjem. Og med en enkelt donation på 50 kroner giver du varm mad til et barn i 2 måneder.